Det er også dejligt, at det sker. Det kan godt blive lidt for tæt i nogle af de kampe her. Det er noget, Rune rent faktisk var skiftet til tab. Jeg havde frygtet, at jeg skulle stå og kæmpe med socialt klok til at ud. Det skulle jeg helst ikke. Ja. Nu skulle it was good match. Which one? Me and Brown. Ja, ja. Det er en super. Det er en snot, ja. Nu er den nu, altså nu lader man køre på. Tak. Lægger man lige noget. Ja, så fik vi sat den nye stream op, og vi har fået et flot guldbanner på streamet her, og som jo indikerer, at nu er vi nået til snooker. Danmarksmesterskaberne i snooker, DM 2020, finalen. Det bliver de to højst rangerede danske snookerspillere. Det bliver Daniel Kandi mod Per Mikke Christensen. Og vi har selvfølgelig sørget for, at både bruger og baller, de står klar til kampen. Vi har lige givet spillerne en kort pause, men de skulle gerne komme på banen her omkring klokken 10 minutter over 4, hvor vi er klar til at gå i gang med kampen. Så hold fast, hold ved, bliv på streamet. Vi er tilbage lige om 10 minutters tid med finalen ved Snooker DM 2020.
det er reklame her. Ja. Nå ja, streaming det der. Spændende, man. Ja, lad os gå på musikken. Hvor sidder vi henne? Er det mig, der sidder der? Egentlig fordi sort spot er der, så sidder vi nede i den anden ende. Så vi sidder derhen? Ja. Thank you.
God kamp. Og i lige måde. Tak. Det er en lille del af det. Og velkommen. Mor er ikke det velkommen. Velkommen. Ja. Det er et voldsomt. Jeg kan godt se, at jeg kan blive væk nu. Ja, en smule for single kommer vi ind her. Vi har fået racket ballerne op. Spillerne har varmet op. Vi er så småt klar til at sætte gang i DM-finalen 2020. Jeg kan se, at der allerede er kommet en masse kommentarer ude i Facebook-feedet. Der bliver blandt andet spurgt, om man kan se kampen på YouTube. Det kan man ikke, vi streamer her på Facebook. Det er det eneste sted, kampen ligger. Vi har fået trukket, hvis jeg ikke tager helt fejl. Og det er Per Mikke, der ligger ud med at breake. Og så har vi fået min overmand. Banemand. Plantmaster. Allan Bohn med i studiet til at komme til finalen. Goddag, Allan. Goddag, tak. Tak for de pæne ord. Det var så let. Det gjorde ondt for mig. Ja, jeg ved det. Ja, det var. Altså, jeg kunne godt tænke mig at sige, at jeg håbede, det ville være anderledes, men det har det meget godt med udfaldet. Det er også okay. Det er men jeg glæder mig ikke til, at vi skal træne næste gang, så nej. Bliver det nok ikke lige så nemt. Nej, det kan godt være. Der bliver nemt i gåseøjne. Ja. Jamen, jeg starte. Altså, jeg er jo lidt skuffet over, at du ikke slog Candy, når nu du slog mig, fordi jeg havde jo slået Candy stensikkert. Jamen det er der ikke nogen tvivl om, men det er jo et rangliste taktisk synspunkt, jeg indtog der. Okay. Det kan vi snakke om senere. Ja. Men jeg kunne egentlig godt tænke mig, hvis jer der sidder og kigger på det her, hvis I kunne tænke jer at dele det link med jeres venner, det kunne vi godt bruge, bare som en lille forespørgsel. Jeg ved godt, det er irriterende at have ens feed på væggen, klistret til med alt muligt mærkeligt, men bare lige del det, og så kan I slette det igen om en times tid. Det vil vi sætte stor pris på i hvert fald. Ja, Candy forsøgte sig med en lang rød, men efterlader den første mulighed til Per Mikke her. En rigtig fin mulighed faktisk. Der er flere løse røde
at tage fat i, hvis han... Oha, så skal man altså lige huske på at bruge den. Hov. Går den i hjørnet? Nej. Ja, det var altså ikke godt det der, så ligger chancen der til Candy. Ja, det er lidt overraskende, at han brændte den der. Han så meget dejligt afslappet ud imod Sif i sidste frame. Så håber, han kan indtage en meget afslappet attitude her. I den her kamp mod Candy, hvor han jo selvfølgelig forventede sig at nok at blive besejret af Candy, men er, altså Per kan spille rigtig flot. Så jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget til den her kamp, som jo også er bedst af 7. Til forskel fra alle de andre kampe, vi har kigget på her i weekenden. Det er korrekt, ja. Ja, og som tidligere nævnt, så er det jo de to højst rangerede spillere i Danmark. Og det er første seed imod anden seed. Det kan vel nærmest ikke blive bedre. Faktisk. Men Candy, han er kommet lidt i gang her. Ja, kom lidt... Lidt dybt på den sorte her, men det bør ikke være noget problem. Jeg havde han et par stykker af i min kamp også, og han satte dem alle sammen. Så må ikke han også sætter den her med et godt kys på en rød deroppe. Oha. Det gjorde han ikke. Men efterlader ikke det helt vilde. Jamen havde han også nogle situationer imod dig, Allan, så vi, at hvor Candy han brænder pots, men ikke rigtig efterlader noget. Ja. Er det bare heldet følger de dygtige, eller er det... Hvad skal man tilskrive det? En god dag, måske? Der sker jo som regel det, det er mit indtryk i hvert fald. Der sker jo som regel det, når man prøver et eller andet. Jamen, så har man en eller anden idé om, hvor den hvide skal ramme, og hvad der så skal ske efter pottet. Og hvis ikke man rammer den rigtige vinkel, eller det rigtige tempo, jamen, så sker der jo noget andet, end det, man havde håbet på. Og så er det jo ofte, at man ikke efterlader noget. Ja. Jamen, det, jeg tænker, det er noget, du er ekspert i, sådan lige umiddelbart. Jamen, det er en force. Men altså ja, han brændte et par stykker. Jeg prøvede at tage mine chancer. Tog også et enkelt frame fra ham, men ja, det er bare for svært, ikke? Hvad var det, han lavede mod mig? 125, ikke? Ja. Altså, bluff. Jamen, du fik da fat i en rød, den frame, kan man sige. Så. Gjorde det? Ja. Helt perfekt. Og så... Hold da op et sted. Og så kommer der lige en... chance her til... Hvem var det? Var det Candy, det der? Var det Candy, det der? Jo, jeg tror, Per får en chance nu. Det må nu. Det have været. Ja. Ej, jeg tænker ikke, Per stod sådan stod i sin første DM-final. Bare lige... Nej. Men, skal vi se, er der nogle problemer her, sådan umiddelbart? Jeg tænker, hvis farverne kommer tilbage på deres pladser, så ser der da nogenlunde fornuftigt ud. Sort går til det ene hjørne, hvis den kommer tilbage, ser det ud til. Til det venstre. Kan godt være lidt en udfordring nogle gange, når de ligger så spredt her, ballerne. Kan I se den? Nummer 4 fra venstre, der kan han det. Ellers så har han en til midten. Og jeg tænker, han skal forsøge at få fjernet sort efter den røde, han går efter nu. Der er selvfølgelig også den derovre, ja, men jeg ser vinklen lidt tvivlsom ud. Jeg tror, han favoritten for ham her, det må være den til midten, ja. Jeg tænker ned til sort, ikke? Få fjernet den. Så jo, der... eller pink til midterhullet. Ja, alt efter, hvordan vinklen bliver. Her kunne det godt være en fordel at tage pink til midten, fordi så kan han få den røde der væk, som spærer pink. Kan du se det? Ja. Den til venstre for spotten, men en svær position her, tror jeg. Ja, det er fint. Og så sort til samme hjørne nu, måske. Lige ned i banden og rundt om sort. Og han spiller hurtigt, Per. Det er en fordel for ham, fordi det er hans naturlige spil. Han skal ikke gå rundt og tænke for meget over det. Det ligger ikke til ham. Fornuftig start her, Per. Ja, skal lige passe lidt på, at han ikke taber stødet bare en lille smule her, fordi så ender han bag den røde der ligger
skrotte op for den, han potter nu. Han skal sørge for at få en god fart i den hvide, så han kommer ud igen. Rammer den forkerte røde. Ja, det var rigtig skidt, hvis der var masser af plads, og det så det ud til. Ja, så er jeg spørget, de blokerer jo lidt hinanden ned til højre. Men efterlader en kæmpe chance her til Daniel. Skal jeg lige huske scoretavlen her. Sådan der. Bum. Ja, det var altså en meget, meget, meget fin mulighed, han fik forspildt her, Per. Det var helt sikkert en... havde det været en hver anden træningsdag, så kunne man godt have forestillet sig, at frame var røget på tavlen, men... Nu er det jo en DM-finale og hans første af slagsen, så jeg kan godt forstå, at det måske ikke er så nemt det hele. Men det var en mærkelig fejl at lave, ja, synes jeg, ikke? Jo, altså vi må næsten gå ud fra, at den har været tight, ikke? Altså, det er mit umiddelbare gæt. Altså, det må have været tight i forhold til den røde. Ja. Altså, jeg ved det ikke, men... Så skulle han ikke have spillet derned. Nej. Han valgte at rulle ned bag. Han kunne have trukket den lidt tilbage, måske. Men pyt nu med det. Kan det i gang, og sådan som de røde ligger, så er det en rigtig fin mulighed for ham. Jeg skal lige hen over den her. Ja, det kan være fint det der. Så er det kombin, må det være. Han kan jo også tage den nærmest hvid, ikke? Spille, og så sort til samme lomme. Men det er resten, er det ikke det? Jo. Den vej, han kigger. Han skal i hvert fald, hvis han spiller kombin dernede, hvad jeg tror, han gør, men så skal han passe på med, når han støder den ene røde ind på den anden. Nej, han tager den der med resten. Fordi problemet ved den der kombi dernede, det er jo, at når han rammer den, jamen, så kommer den anden røde tilbage igen. Ja. Nu tænker han måske samme side her, og så... det er okay. Så tænker jeg hvid helt ud til højre langbande, og så spiller den vej i stedet for den røde tættest på lommen, så han undgår at skulle spille kombin. Uanset hvordan de ligger de røde, så er en kombi bare altid lidt dodgy. Ja, han brændte en mod mig. Ja. Også. Ja. Så ud til banden her, så har han et par muligheder. Det har du ret i. At vælge imellem. Ja, lige præcis. Ja, der kan en snild komme ud rundt om den anden røde der. Det var ikke så godt. Skal han ikke hen over den røde? Det skal gå galt, så er det her. Han har brun, men det gør han ikke. Ja. Han kan selvfølgelig bare rulle den i. Med komfortabelt tempo. Jamen, det er stadigvæk ikke rart. Tæsker flot. Den bare i. Rigtig, rigtig, rigtig flot. Kommer han da helt op til den der op? Ja, det er det altså. Men det er lidt desværre Pers egen skyld. God chance, han havde der. Så vil vi lige tillade os at kalde jubilæum her et kort øjeblik, fordi vi er for første gang under vores udsendelse her, har vi rundet 100 seere på en gang. Kan du se, hvor mange der har delt det, om det måske kan være derfor, eller nej, det noget, man kan se et eller andet sted? Det kan udfordrer du mig her. Ja, jamen, så venter vi bare. Der er en masse reaktioner og kommentarer. Jeg kan ikke se, at der er nogen, der skulle have... Jo, Candy har delt det. Uanset hvad, så har vi i hvert fald rundet de 100 viewers live. Og det er første gang under turneringen, vi har gjort det. Så det skal I da have stor tak for. Bliv endelig ved med at dele det så vidt muligt. Så vi kan komme op på, 200. Det er meget fint. 100. Jeg er stadigvæk dybt imponeret over, at du kan huske at sidde og skrive de der scoretal på og holde øje med kampen og læse kommentarer og drikke en lille øl samtidig. Det er jeg lidt imponeret over. Nu har jeg jo også æren. Den kan jeg jo lige smide ind for højre. Det har jeg ikke nævnt på noget tidspunkt endnu, at jeg skal jo kommentere VM på Eurosport. Det skal du. Tillykke med det. Her i næste uge. Ja, det bliver fremragende. Søren Ravn, han har nogle dage, han ikke kan, fordi de jo sender snukker på begge kanaler på Eurosport under VM, og så er det da ikke gået værre, end at jeg er blevet hævet ind fra højre og skal tage de kampe, som Søren ikke har haft mulighed for, eller de sessions, Søren ikke har haft mulighed for at tage. Så
Vend jer til stemmen. I kommer til at høre lidt mere til den. Og Candy er altså foran med 30 med 43 tilbage, så sort og en rød. Så får han frame på tavlen. Det var fint det der. Frame ball. Dyr fejl han begik der, Per. Og det er jo bare sådan, det er mod Candy, ikke? Det er bare sådan, det er mod Candy, altså hvis du hvis de røde er åbne, og du brænder et oplagt pot, jamen altså, så bliver du bare straffet maksimalt. Der er ikke så meget andet at sige til det, og man kan sige, sådan som ballerne lå, så skulle Per jo faktisk selv have sat frame på tavlen, som Candy er i gang med at gøre nu, men okay, han er altså under maksimalt pres, den kan jeg Per Mikke. Det vil komme rigtig meget på, at han ikke, at han ikke fik den. Så rundede vi lige 150 views. Bliv ved at dele derude. Vi skal op på de 200. Hvad kan han nå her? Han kan ikke... Nej, det kan han ikke nå, vel? Desværre, desværre. 92, ikke? 92, ja. Den går vist ikke der. Gør den det, den gule? Er det ikke ultrasnitzel til midterhullet, vi er ude i? Okay. Ja, bliver det ikke bare conceded her? Måske. Jo, det gør der. Ingen problemer. Jamen Candy med et break på 65 og første frame på tavlen her i finalen ved DM i snooker 2020. Vi tager lige en kort reklamepause, så er vi tilbage med frame 2 lige om lidt. Candy for at sætte gang i frame 2. Vi har lige konstateret, at vi har fået delt vores stream her 29 gange indtil videre. Det er vi selvfølgelig utrolig glade for. Bliv endelig ved. Del det. Ja. Del det derude. Jeg er sikker på, at hvis I har nogle billardinteresserede i kredsen, at de godt kunne tænke sig at se noget lækker snooker fra Danmark. Det er altså noget af det bedste, vi kan stille på benene i dansk snooker. Det er de to herrer, vi har ved bordet i dag. Det må det være. Normalt vil jeg også sige Rune Kampe og Daniel, men altså Rune har holdt en kæmpe pause og spiller andre discipliner. Og han røg altså ud i første runde til Gilbert Albertsen fra Esbjerg. Kanon første rød fra Daniel. Og der er altså ballade igen. Nu skal han have den røde væk af de to, der ligger i bunden af billedet her. Den øverste af de to røde skal han have væk, og det er jo selvfølgelig, fordi den
blokere for sort til det højre hjørne. Så 10-12 cm frem, stille og roligt. Sådan. Blev lige lidt mere. Det er ikke så godt. Men det må være okay, om ikke andet så kan spille op til pink. Selvom der ligger en rød derude og blokerer lidt ude i højre side af billedet, så må han kunne komme forbi, hvis ikke han kan bremse den til sort. Jeg kan selvfølgelig også tage den anden, det er klart, ja. Nå, jeg kalder den. En rød, en sort. Du kan være sikker på, at han har det i hovedet. Ja, 147? Ja. Jamen, det er DM-finale. Hver gang han går til bordet. Ja, men jeg tror lige i sådan en situation, og blå og pink er jo ikke låst på nogen måde, det vil sige til sidst i breaket, er de relativt simple. Og han har jo et par gange forsøgt sig med den under det her DM. Og det var vist OK, den røde der blokerer til højre hjørne, den må han kunne komme på. Ja, det tror jeg faktisk også, du har det, ja. Det var en meget god mulighed for at få den væk. Nu kan vi jo se, hvad han har i tankerne. Ja, han trækker til sort til samme hul, som han potter den røde. Meget det er for 147, han gør det her. Hvor er det flot, ikke? Altså. Jo. Og så naturligt. Det bliver lidt i ingenmandsland, hvis han gerne vil tilbage til sort, det der. Hvis den røde ved pink spot der, hvis den går, så er det for så vidt fint nok. Og det gør den. Ingen problemer. Det var, ja, jo, det er selvfølgelig som man ser på det, ikke? Men jeg tænker, der må være muligheder. Er det sådan noget, man bare gør? Til midten er der nogle røde, der går. Ja. Han har en chance. Nej. Jamen det var jo knap så godt. Det kan godt være, at der var lidt for meget fokus på at skulle have fat i sort igen bagefter. Så lige pludselig efterlader det en åben mulighed til Per Mikke. Skal selvfølgelig lige holde tungen i munden med den første røde, men det ligger der. Og meget fint. Nydeligt. Oven på den der kolde afskyldning fra første frame, så er det altså meget godt lige at sætte sådan en helt naturligt stunt drag shot der. Den var tyndere end den ser ud til på billedet, kan jeg godt forsikre jer om. Ja, nu får vi blå ned på sort spot, ser det ud til. Og dagens dommer, det er Kasper Petersen, som selv har været aktiv i den her turnering. Røg ud i første runde til netop Daniel Candy. Og han er altså uddannet Class 3 referee, som det hedder. Ja, det er meget fint, Per. Her skal han være lidt forsigtig, kan jeg se. Skal lige op og have et lille kys, tror jeg, på den øverste af de to, der ligger lige over blå. Og han vælger simpelthen at splitte dem fuldstændig, og det er jo også ganske udmærket. Slap han godt afsted med. Og så blev de altså åbnet alle sammen, kan du se det? Lige de to over blå, de ligger lidt låst, men alle de andre er i spil. Jamen altså, ligesom vi så i frame 1, så har han jo muligheden, Per. Og han har helt sikkert også evnerne. Spørgsmålet er bare, om han kan holde hovedet koldt, ikke? Ja. Når man skal sætte de her frame-winning breaks på tavlen, så har det jo med at sætte sig lidt i hovedet, når man kommer op omkring og mangler kun et par stød. Så tungen lige i munden, så ligger der helt sikkert noget at vente. Kom lige under, men spørgsmålet, om han skal søge op mod den røde tættest på blå nu. Ja, det tror jeg. For at få den anden røde, der ligger tættest på, til det højre hjørne lomme. Ja, lidt stun, sådan lige under midten, så den hvide kommer lidt hen imod ham selv igen efter kontakten. Lige præcis. Det er ikke okay, det der. Okay, ikke verdens nemmeste stød, men han får det muligheden. Han kan jo selvfølgelig koncentrere sig rigtig meget om pottet, i og med at sort ligger nede i banden.
hvis han kan få sort op på pink spot nu, så vil det være en, så bliver det pludselig en helt åben chance. Plus er så sort væk dernede fra, når han skal spille position på den blå, så ligger den ikke i vejen dernede. Oh, går den i? Det er godt nok. Ja, den er fin. Ser også ud til, at der er en lille vinkel, der i hvert fald kan spille ud til en rød til højre midte her. Ser det ud til. Det må være favoritten. Ja, det er fint. Og en lille tester nu. Ja, hvad gør man så her, Allan? Tager man den, der er nederst af de røde, for at undgå og efterlade, hvis man brænder? Jeg synes, man tager den, der er, man er mest sikker på at potte, næsten lige meget været. Med frem her? Ja, okay. Det ser meget naturligt ud. Det hænger meget godt sammen med farten, han skal spille den med. Jamen, den er brændt. Det er den. Den er brændt stort. Jeg må indrømme, at jeg nok selv havde foretrukket at spille en ned til blå. Om det så havde været den eller den til højre for. Det lidt for det defensive aspekt. Ja, lidt for det defensive aspekt mod en som kan det, for du ved, hvis du brænder, så er frame tabt, ikke? Ja. Altså det, selvfølgelig skal vi ikke, men efter det vi har set indtil videre i turneringen, så lukker Candy altså frame nu, ikke? Jo, jo. Ja, det gør han så ikke. Nej. Okay. Kom til at skrive. Det irriterer ham rigtig meget. Ja. Men under normale omstændigheder i hvert fald. Ja. Så vil Candy jo lukke sådan en frame her i det her besøg, og derfor så tror jeg, at jeg havde taget en lidt mere defensiv, hvad skal man sige, sådan aggressiv defensiv tilgang, ikke, til stødet. Okay, han slipper afsted med det her, Per, og bliver kun straffet med en enkelt, så det til gengæld ligger han rigtig skidt nu. Undskyld, jeg afbryder, Michael, men til gengæld ligger han rigtig skidt nu, Per, her. Der er ikke noget naturligt. Og der er ikke noget, han kan gå efter. Tyndt på den her, og så op med den hvide igen. Stor chance for at efterlade. Men det ser fint ud, det der. Rigtig fint. Kan han lige dække venstre rød der? Det tror jeg. Rigtig lækkert, det der. Så kan det lige pludselig problemer. Og han siger også, godt spillet med køen der. Lægger lige køen på bordet. Er det til midten, det her? Nej, det er det ikke. Åh, det er godt set. Hov, hvor skal røde hen? Den skal over for en lomme. Og hvad med hvid? Den kommer ikke ind bag pink. Så Per-Mikke. Ja, der er alle tre farver at spille til her. Blå, sort og pink. Han kan selv vælge, hvad pottetempo han synes. Jeg havde en mod dig, kan jeg huske man til den her, hvor jeg tænker, at jeg kan lande til godt til en blå, men den tabte jeg desværre. Ja, det ligner, han har lidt mindre vinkel, det vil sige, at jeg tænker sort til midten, blå til hjørner. Ja, lige præcis. Det er fint det der. Ja. Det må det være. Kan spille et helt naturligt pot på blå og lande på noget rødt. Det må han kunne. Det gør han vel ikke, hva'? Nej. Ja, så bliver det den ud til højre lige pludselig. Ja, den der er der vel ikke plads til venstre. Nej. Ej, det var ærgerligt for Per, han ikke lige kom på en rød der. Jeg synes, vi har lyst til, at Per han også får et frame eller to, og gerne i starten af kampen, så der kommer lidt pres på Candy. Helt sikkert. Ikke fordi jeg ikke under Candy at vinde, men vi er under mere Per at vinde. Ja, et eller andet sted, ikke? Han plejer faktisk at være nogenlunde til de her med resten, Per. Nu har jeg set ham spille det sted rigtig mange gange efterhånden. Ja, lige præcis. Og hvad med hvid? Det var ikke det bedste kys. Kigger på safety nu, tror jeg. Der er ikke meget at komme efter. Kunne det være en fordel for ham at få pink væk derfra, sådan så sort spot bliver ledig, så blå kommer tilbage på sin egen spot, eller hvordan det vil ledes? Eller skal man ikke tænke for meget over det? Bare sørge for at spille en god safe? Jeg tror, hvis det var mig, så ville jeg prøve at lægge en af de små farver safe, som en lille backup. Rød Candy skal vel egentlig bruge nærmest alle ballerne, skal han, eller hvad skal man sige, i hvert fald med de små farver, skal han ikke det, uanset hvad han laver. Hvad skal vi, han hvis han laver 32, 32, det vil sige, at så kan han lige komme nok foran, ikke? Men jeg kan godt forstå, hvad du mener. Det er stærkt. Det er ikke nemt at komme så tynd på. Kigger på spredvinklen. Der ligger der et shot to nothing der under sort. Han er også lige nede og kigge på den med det samme. Kan komme fint ned bag gul her, tror jeg. Nå, den der. Okay. Maner til besindighed. Ja, jeg synes, der var lige så meget besindighed i den anden. Det der, det er vel også okay. Det kan være, at vinklen snød mig lidt. Spørgsmålet
om Candy egentlig ikke får den en chance på den ved Pinkspot, gør han ikke det? Han kan i hvert fald se den. Jeg ved ikke, om den går forbi. Bare godt tempo i den der. Det er helt perfekt. Så er der altså problemer for Per, fordi han kan ikke se den, der er løs ude til venstre. Og selv hvis han spiller den lige ved siden af blå, jamen så kan han nok ikke helt undgå sort. Så nu skal han virkelig til at tænke sig om. Jeg tænker forbande er altså rød her ud til venstre. Her han. Han skal ikke spille den blødt. Kan han ikke ramme den på venstre side? Fejl og mis. Er der free ball? Nej, det er der vel ikke. Han kan vel godt... Bare lagt tilbage. Vi ligger sådan stødt på de 140 viewers. Det er vi selvfølgelig glade for. I må meget gerne dele det. Alle jer, der sidder og følger med. Del det på jeres egen Facebook. Del det på sider, hvor I tænker, folk kunne være interesseret i at følge med. Det er trods alt DM-finalen. Det er trods alt de to bedste. Hvad sker der her? Hold da op. Et lille hyggeflug. Glemmer at spille position der. Synes jeg er det tjusket. Det er kun dig, der har set det pot til midten eller noget. Hvad gør han? Ja. Åbner han for den blå eller hvad? Blå og sort, har han lyst til det, eller vil han gerne holde det lidt tight? Han forklarede mig, da han spillede mod Sif, at han havde en tight tilgang til tingene i dag. Fordi at han har haft for vane under tidligere DM. Og hvad skal man sige... Tabe hovedet lidt, spille lidt for aggressivt, ikke rigtig tænke over at tage de rigtige beslutninger, så jeg tror, han tager en lidt mere tight måde, end han normalt ville gøre. Er det ikke en, smider han blå i lommen, hvis han spiller den øverste her? Jeg tror det ikke. Nej, okay. Ja, det er altså meget flot. Ja, det er jo Pers fordel, at der er sådan lidt rod i det her, så ikke Candy kan komme ind og lave sine store flydende breaks. Det minder mig om, i min kamp, der lavede jeg et forsøg på et langpot og brændte med en decimeter eller to. Og så fik jeg altså rykket alle farverne rundt på hele bordet. Og det var vi lidt utilfredse med, både Daniel og jeg. Vi kiggede lidt på hinanden, og så spørger Daniel, om ikke vi skal tage et re-rack. Og så, fordi jeg var lidt irriteret over, at alle farverne var røget væk fra deres pladser, så sagde jeg, jo, det kan vi godt. Og sekundet efter jeg gjorde det, så tænkte jeg, at det var en rigtig dårlig beslutning, fordi det var jo til min fordel selvfølgelig, at han ikke har alle sine farver at arbejde med på spotsene. Så det skulle jeg ikke have gjort. Og han gik jo også ind og knuste mig i sidste frame, da han fik lagt det hele op, og jeg lavede et dårligt break. Så det var en taktisk brøler der fra mig. Lige efter jeg havde taget et frame frem, så kunne det være rart med en rodet frame, hvor jeg kunne måske spille lidt safe på ham, ikke? Jo, og vi snakkede faktisk også om det. Jeg tror, i den ene frame, I var i gang med, der kom I ned på en enkelt rød, hvor jeg også nåede at kalde, at jamen altså, er der et sted, hvor jeg ville vurdere, at du excellerer, og også er bedre end Candy? Jamen, så er det, når man når ned til den her sidste røde, skal spille lidt safe, skal tænke over at tage den rigtige beslutning. En ting er så, hvad skal man sige, evnen til så at gå ind og rydde op, når man får chancen, det kan vi altid diskutere. Der kan jo være nervøsitet, der kan være så mange ting, men i hvert fald det at skabe sig chancen, når man kun spiller på én bal fra framen, hvis man kan sige det sådan. Så vurderede vi også her i boksen, at det var klart til din fordel. Fordi Candy mister tålmodigheden, og vil gerne nærmest ofre en frame, bare på at få alle de røde tilbage på bordet. Det har vi set ham gøre før. Ja, for at få en chance for at lave et højt break. Ja, lige præcis. Så har man da overskud, ikke? Jo, det er rimelig overskudsagtigt. Men okay, med det niveau Candy har, så må vi også bare kende, der er jo ikke rigtig nogen i Danmark, der formår at presse ham. Det er kun når Rune spiller op til sit bedste, og det har han altså været langt fra i et stykke tid efterhånden, desværre. Men Per inde her, det var en flot første rød, han kom ind på. Fik trykket den rigtig godt og kom op til pink, og har fået pink hjem. Kommer den op? Det tror jeg, den gør. Det er den ikke det? Hov, jeg skal lige have rød pink på her, bare ikke læk. Dennis han skriver, at man skal stå tidligt op om morgenen for at spille safe mod Candy. Der er ingen tvivl om, at Candys langpot-succes, eller procent, er selvfølgelig højere end gennemsnittet dansk snooker. Men hvis der er et sted, hvor Candy godt kunne forbedre sig, når vi nu skal snakke om hans,
hans spil, så er det helt sikkert i safety-spillet. Der er min banemand, Allan Bohn her, altså et par skridt foran, ved at blankt erkende. Candy, han er meget fokuseret på, fordi han spiller mod spillere på et lavere niveau end ham selv, hele tiden at komme ind og lave breaks, og så negligerer han lidt den vigtige del, der er at kunne spille safe. Og det er også derfor, jeg tror, at Candy, han fik virkelig sin sag for, da han var på Q-School, fordi så mødte han altså spillere, der var lige så gode til at lave breaks som ham selv, men til gengæld havde trænet mod spillere, der var på deres niveau, og derfor havde udviklet deres safety-spiller. Det har Candy ikke på samme måde. Så. Det var en meget skarp, og jeg er meget enig i den analyse af Daniels spil. Han spiller jo meget sjældent safe, fordi det har han ikke brug for. Nej, han ved jo godt, at han ikke bliver straffet med mere end 30-40 stykker max, og så rydder han bare op bagefter. Fordi han ved godt, vi brænder pludselig. Ja. Ja, og den ene gang, vi så går ind og laver 70 eller 80, eller hvad der nu bliver lavet, jamen okay, det var en frame, fint hold. Jeg tager de næste fire, ikke? Jo. Der er totalt potter for ham at gå efter noget, ikke? Han bliver kun straffet 1 ud af 30, og de andre gange, der potter han den. Men altså Mickey her foran. En rød og en pink. Er vi derude, hvor han skal bruge resten, eller hvordan? Nej, det er vi ikke. Vi kan nøjes med pink, kan ikke det? Ja. Hvis det der, det er rigtigt. Skal jeg løbe ind og tjekke, om scoretavlen passer? Jeg sidder tættest på, jeg løber lige der. Vi sender lige Michael ind og tjekker, om scoretavlen er rigtigt. Når vi nu har siddet her og holdt øje med en masse andre ting, så kan det være, at vi har glemt en enkelt ball eller to. Og der vælger han altså netop, som vi talte om, at spille safe. Og det var også, må jeg sige, det rigtige. Og jeg får tjek på scoretavlen. Den passer. Og Daniel har lige spillet i safety sted. Okay. Vi kan godt ind og slags den på. Nej, han ville ikke rigtig gå efter den, og det kunne jeg også godt forstå. Der var ikke noget bonus i at gå efter den. Det ser egentlig også meget fornuftigt ud, den der. Den er måske lige lidt blød i det. Men altså, god løber safe, det må være... det vigtigste. Det der er ikke nemt nu. Han skal venstre om pink, skal han ikke det? Fra kameraet her. Ej, jeg tror han går den anden vej. Gør han det? Ja. Så skal man jo lige pludselig til at tænke sig om, for den dobbeltkøser jo. Ja, okay, den rammer han meget flot. Gør han i hvert fald. Godt være, han lige efterlader en kant af den gule, men heller ikke mere. Og han skal passe på nu, Per, når han ikke spiller den gule ned i den blå her. Meget fint. Det må være godt nok. Når jeg lige grøn længere ind mod banden, det kan godt være til hans fordel. Jeg tror altså ikke, den... Jo, det kan godt være, den kan trilles i midten. Men den er rimelig safe derude. Jamen, han kommer aldrig over til den. Nej, men selv hvis på et senere tidspunkt kan de få chancen, så ligger grøn stadigvæk rigtig fint for Per. Altså, den, der bliver ikke bare ryddet op. Den var god, den der. Den var rigtig god. Skal han ikke spille den? Han skal ikke... Okay, han laver et swerve. Han har da en del vinkel her, har han ikke det? Kan han ikke godt komme frem og tilbage? Han lægger i hvert fald op til et kraftfuldt stød, ser det ud til. Og så laver han et blødt stød. Det var dejligt. Flot. Rigtig flot. Går man på den her, eller går man ikke på den her? 14. Jeg tænker, han går på den. 9. 16. Det gør han. Kan han godt gøre, fordi Per skal også bruge blå, selvom han brænder den. Nå. Okay. Det gør jeg ikke lige set komme, det der. Jeg var sikker på, at han ville gå efter den. Selv hvis den så nukkede ned i hjørnet, så var den blevet på den her halvdel af bordet og hvid tilbage til brun. Men okay. Det viser også respekt. Fordi Per også skal bruge blå, ikke? Jo. Så altså, kunne man måske godt gå efter den. Men det er fint nok ikke at gøre det. Nede bag sort nu.
Jeg tillader mig lige at tage et svar på engelsk her, Allan. Ja, gør det. Cian Ray, you're asking how's he going? I'm guessing you're talking about Daniel Candy. He's doing very well. He's in front 1-0. But behind in this actual frame, we are playing best of 7 frames. So for the moment, he's definitely in the driver's seat. But of course, he needs to pay a huge amount of respect to Per Mikke Christensen, who's definitely a player who's capable of beating him. And yes, it's best of 7 frames. Så fik vi også klaret det. Så kommer der en chance, det må der gøre. Den når vist ikke helt ned, eller hvad? Det er ikke uheldigt, det der. Den bliver der. Hvad gør man her? Går man bare lige på den, eller hvad? Man kan også prøve at altså, spille den tyndt mod potte, altså mod pottet, og så vidt ned den anden. Ja. Okay, det er også fornuftigt. Ja, og mens vi sidder og kigger på det her, så sidder jeg på siden og ser Ronnie O'Sullivan imod Tipchai Ono. Og Ronnie han fører 5-0 og er ved at gøre det til 6-0, så han kører Tipchai fuldstændig over. Det er nærmest helt uhørt. Jeg ved ikke, hvor mange 100 breaks han har lavet, men han har i hvert fald lavet 2, så meget er der informeret. Jeg er ikke så imponeret over Ronnie O'Sullivan, må indrømme. Nej, okay. Altså, alle de pot, han har, dem kan jeg også pot. Ja. Prøv at se, hvor nemt den ligger hver gang, ikke? Det jo, men han er heldig, udfordring altså, i. Det er rimelig heldigt, når man hele tiden ligger nemt på den, ikke? Ja. Det synes jeg da egentlig ikke, at folk skal være så imponeret over. Per han potter lige grøn og har vinket på brun til at komme ned af bordet. Ja, og det hænger faktisk rigtig godt sammen med det tempo, han skal bruge her for at få et godt pot ud af den. Den er meget for tyk. Ja. Det efterlader en kvart mulighed. Den kan han vist godt. Kan han ikke godt komme rundt på bordet for den der? Kan han undgå det grønne hul? Så længe han ikke rammer det brune hul, så skal den nok... Eller... Ej, det var ikke fair. Sorry. Nej. Ej, han ligger hele tiden så nemt, Ronnie, ikke? Altså, spiller for gul, ikke? Og skal spille 2 bander, og ligger bare, altså... Ja, og så, når der endelig er en svær, så brænder han til. Ja, det er ikke godt. Du har ret, han gik efter den brune der, Candy. Kom fint også ned til blå og fik... Sluppet afsted med det. Den video, Tipchai lagde op, er den ikke? Så du den på Facebook? Nå, vildtrækning. Ja, vildtrækning der. Kan jeg vide, hvordan han så har det nu? Han er lige kommet bagud 6-0. Første sæt til Ronnie. den skal trykkes, den her, den skal. Han kan vel ikke spille med topspin her, kan han det? Jo, for så rammer det rigtigt. Topspin. Hvad kan han? Kommer ikke ned. Nå, men det er en tæt frame, vi har gang i her. Det betyder, at Per han skal bruge blå. Så kan der kun spilles uregjort. Han skal bruge til og med pink. Og Candy han skal selvfølgelig bruge det hele. Kom så, Per. Lad os få en stilling i matchen på 1-1 her. Det kunne være dejligt. Hvad der bliver sagt, hvis man tyrer sådan en kommentar i stedet med det brune hul på Eurosport. Hvor jeg skal med ind til besindigheden, så... Ja. Det er nok ikke i top 19 over det, de gerne vil høre. Ja, Daniel spiller på den der sjove måde med resten, som en almindelig kø. Han spiller ikke med den som en dartpil. Meget få spillere, der gør det. En anden dansk spiller, der gør det, det er Thomas Bøgeskov. Den spiller også på den måde. Som en dartpil, den havde jeg faktisk aldrig hørt før. Ja. Hvad er det, han hedder ham, den professionelle, der spiller på den måde? Sonny Akani. Sonny Akani, ja. Det var ham, der ligger... Altså, man kan sige, at jeg er ikke sikker på, at han er den første, der har gjort det, men det var i hvert fald ham, der fik introduceret det til den professionelle scene sådan for alvor, ikke? Det er ham, man ligesom refererer til, når den stil bliver brugt. Ja, det er du ret i. Om han var den første, det ved jeg simpelthen ikke. Det må der være andre klogere ruder, der kan kloge sig på. Men... Brandt Ronnie også langpot. Går han på den der? Manden er gal, men han sætter den sikkert.
blødt trækstod til penge. Kigger på pottevinklen. Prøv at se. Det er jo helt og aldeles vanvittigt at fyre sådan en i. Og så lige fuld venstre skæv. To bander ned til sort. Helt grotesk blå at fyre i. Ah, helt godt for nok grotesk. Til at komme ind. Hold da op. Jeg er stadigvæk på den blå. Den var jo helt vanvittig. Altså, jeg har aldrig ramt sådan en bal. Har du ikke det? Ikke på den måde, ej, når man ligger i banden. Nu har jeg trænet med dig rigtig mange gange, så... Bum! Wow, det var flot. Vanvittig rydning på 18 der fra hold Daniel Candy, som kommer på 2-0. Der skal rækkes op. Allan? Ja. Du får lige lov at gå ud og sunde dig. Pas. Ja, det gør jeg. Tilbage lidt. Spillerne er så småt klar igen, og Mika han gør klar til at sætte frame 3 gang. Vi bliver lige nødt til at smide en kommentar i stedet, fordi nu rører vi ned på en overgang ned under 100 viewers. Vi bliver nødt til at have til at dele opslaget. Men ja, guys, kommer snart 100 break. Det ja. Skal folk da have lov at se. And guys, all of you following Daniel Candy with your native language as English or whatever it is, please share this page, share this link with all your friends, family, whatever. I'm sure a lot of guys would want to see some fantastic snooker from Denmark today. Så. Og jeg kan godt komme på sort.
Jeg tror lige han er over og kigge på den. Ja. Altså kommer han godt på sort her, så er det en udmærket chance til en 24-32 stykker. Fordi skal man slå Candy, så skal man straffe hans fejl. Ellers er det, så bliver han bare bekræftet i det han i hans mindset, ikke? Mere han kan gå efter hvad som helst og slippe afsted med det. Så man skal ind og ryste ham lidt. Ellers har man ikke en chance. Simpelthen. Så har Thomas Bøgeskov skrevet, at det var rart. Det kunne være rart, hvis vi ikke kommenterer på Ronnies kamp, fordi at der er nogen, der har planer om at se den senere. Du har jo for vane at sidde og se kampene lidt på bagkant, Thomas. Men han har selvfølgelig ret, synes jeg. Og med den note, ja, så har jeg tænkt mig at kommentere på den. Så sur røv. Der var top 18 over det, man ikke skal sige på Eurosport. Men du har ret, det er her, man skal lukke det ud. Ja, ja, men jeg tillader mig at sidde og hygge mig. Det er min anden øl i dag, og jeg tabte en sur kvartfinale på et skævt bord. Ikke? Så... Nå, hvad skete der? Ja, det kan jeg... Ja. Ingen kommentar. Ja. Vi holder det meget let her, og det tror jeg også, at der er rigtig mange, der sætter pris på. Den sidder der. Hold da op. Godt pot. Ligger perfekt på den brune her. Ligner det egentlig ikke, han æver så let der, kan det? Jeg tror måske gerne, han ville have været længere nede, ville han ikke det? Jo, det tror jeg bestemt. Altså han, med den Q-power, han har, så spiller han jo nok gul. Trækker den helt tilbage. Ja, det må være gul her. Jeg har fået et par grine græd-smiley'er fra Thomas Bøgeskov. Om det betyder, at han er glad eller utilfreds, det ved jeg ikke. Men, Tip Chaya, han er kommet på 6-1 nu. Kæmpe drama. Tror du den røde, der ligger til venstre under pink, tror du den går i hjørnet? Har han overset den? Nej, det tror jeg næsten ikke, den gør. Jeg tænker, at den anden røde blokerer, ikke? Ja. Jo, det må den gøre. Ellers så kunne det altså have været en dejlig en lige at komme ind på, ikke? Jo. Fordi nu er det altså ikke, der er en enkelt mere nu, han kan spille til. Altså blå her, og så vinkel tilbage op til blå, og så ned og split. Hele vejen rundt her. Venstre skæv. Sweet. Hvor er det sweet. Han bør ikke spille den sådan der, når han ved, at klædet er lidt sløv, så det er for sent at brokse over det. Ja. Det er jo et 68-11 klæde, ikke? De løber lidt sløvt. Ja. Og så, det er over et halvt år siden, der er blevet lagt nye klæder på, så det ved man, når man går ind, så tilpasser man sit stødvalg efter det. Helt sikkert. Nå. Ja, vi må godt køre lidt røg på Candy, med alt det brok, han har svinget efter forholdene her op til turneringen, så. Det er vigtigt en god vid her, når han nu spreder dem så meget. Nej. De bliver da blokeret rimelig fint. Jeg tror, han får dem klogelig dækket af. Så er det jo pludselig, så gik det fra et risikabelt stød til et rigtig godt stød lige pludselig. Ikke? Og Candy, han taber også lige bordet, anerkendende. Den røde rammer en rød, som ryger ned mod de andre. Hvad sker der så? Og går den hvide i det grønne hjørne? Der er mange faktorer her. Allan, han sidder og håber, hvid går i grønt hjørne. Fordi det er det der, det var der. Fordi det havde han jo lige kaldt. Så er der hul med backup der, ser det ud til. Et stort hul. Hul med backup? Ja, dernede i højre fætter. Ja, jeg er med på, hvad du mener. Det var en ny måde at gribe det an på. Det kan man godt. Bare stikke den én. Jeg overvejer en lummer kommentar, men jeg tænkte, jeg var nødt til at... Det skal du ikke gøre. Nej, okay. Den skal bare have en over nakken, den der. Hov min arm. Jo, men det er fint nok. Ingen skade sket. Ej, den er helt gal, den der. Kan du se det? Har den perfekte vinkel til at komme op af. Heldigvis for PMIG, så er den jo altså bedre placeret til en højrehåndet end til en venstrehåndet her.
den ualmindelig mærkelige gul, han formår at brænde her, kan det? Det gav jo ingen mening overhovedet. Men det efterlader chancen til Bemikke, som kommer ind på et bord med i hvert fald blå og pink tilgængeligt til flere huller og sort tilgængeligt over til højre hjørnelommen, så der er muligheder for at sætte noget godt sammen her. Det er en dejlig nem start, hvor han... Ej, kommer han ikke over på den forkerte side af blå der? Han er nødt til at tage en sværere pink, det er altså ikke ideelt. Så har Lasse Petersen delt vores opslag, det er vi glade for, Lasse. Tak for det. Nå, godt stået der, Per. Christian, han fatter ikke, der ikke er flere seere med den kommentering. Sætter vi pris på, Christian. Vi skal gøre vores bedste. Vi prøver at tillade os at sidde og hygge os, mig og Allan. Vi har simpelthen også, udover været spillere, så har vi også været... Altså... spiller som der noget kvart og semifinale, så har vi også været turneringsledere, kommentatorer og... Ja, det var ikke så godt. Bordordner og morgenmadshenter. Og hentet morgenmad og sørget for Q-score og sørget for opsæt stream. Ja. Så vi tillader os, når vi nu er ved at nå til punktet, hvor den tykke dame synger, så tillader vi os lige at hygge os lidt også. Det er helt sikkert, og det skal vi også. Ja. Og så er det jo selvfølgelig også lidt nemmere at være lidt løs i stemningen, når vi... Selvfølgelig er det ærgerligt for Per, men vi har jo en formodning om, Candy han stille og roligt kører den her hjem. Det gør jo også, at vi kan tillade os at sidde og være lidt mere... Lidt sjovere og lidt gladere. Havde der nu været et total kamp om det, så var der nok... Så har der nok været en anden stemning. Det ved jeg faktisk ikke. Måske. Måske. Det tror jeg, der havde. Vi forventer, Candy vinder. Det er selvfølgelig ærgerligt, igen, jeg siger det igen, det er selvfølgelig ærgerligt, men Candys niveau er for højt til dansk snooker. Det må vi blankt erkende. Så får vi også lidt rosen ind fra Thomas Jæger, der synes vi gør det skide godt. Tak for det, Thomas. Hvis han sætter den der, så skal jeg altså op i baren igen. Okay. Det er jo vanvittigt. Jeg sender lige Allan i baren engang. Helt sort og ramme den sådan der, der er det altså. Og han er ikke engang bange for at efterlade, vel? Altså, der er slet ikke noget safety element i det. Det er bare ren selvtillid, altså. Jamen, nu har han også, altså nu har han efterlagt været en 3-4 gode chancer til Per i kamp indtil videre. Han er ikke blevet straffet. Altså, så er det bare nemmere, ikke? Ja, og det var det, vi talte om, ikke? Jo. Han bliver jo bare bekræftet igen og igen i sin det er også et godt stød mening om, at han ikke bliver straffet. Ja, tager den en lille smule, men han er venstrehåndet, så jeg tror, den er god fin, den der, og så kan han få den røde væk der til venstre. Det må være fint nok, det der. Ja, ja, meget, meget fint. Den ligger perfekt, den røde der til venstre, og kommer tilbage til sort igen. Helt perfekt vinkel. Den hvide driver automatisk mod højre, som vi ser det. Det er det altså. Venner, husk at dele opslaget. Vi spiller altså bedst af 7, så der er stadig snukker tilbage i den kamp her. Så har Dwayne Goodman skrevet, at det er lidt ærgerligt, at andre danske spillere ikke får en fornuftig chance for en DM-titel. Jeg kan godt se, hvad du mener. Nu har Candy jo vundet den, hvis han vinder en dag, så har det været 3. Meget mere. Nej, fordi Søndergaard vandt vist i 2016. Så det må være 4 år i træk. Nå, jo. I træk? Ja, i træk. Ah, okay. Det er jo selvfølgelig hans, hvad er det, 9, ja, 8, undskyld, 9, jeg troede, det var det, du mente, ja. Men selvfølgelig var det ikke det, det er klart. Jeg kan godt se, hvad du mener, Dwayne. Altså, i 2016, der slog Gustav jo Daniel Candy i semifinalen, og tabte så til Martin Søndergaard. Ronny laver lige et kæmpe fluk. Undskyld, det var lige en side note. Candy, han tabte til Gustav Raffenberg tilbage i 2016, som så tabte til Martin Søndergaard i finalen, men jeg tror, det der har været lidt problemet, det er, at
de spillere, der skal være i stand til at slå Candy, når de viser deres topniveau, de har faktisk lagt snukkerne lidt på hylden. Altså når vi nævner Rune, Gustav og så videre. Norvak, han lægger nok ikke en helt stor nok indsats til at komme op på det niveau, selvom han har lavet det. Det skal vi trods alt huske. Så det er, han er lidt en lone rider, det må vi sige. Der kommer ikke til at være meget, meget rafle om. Jeg kan dog lige... jeg har lige noget rigtig lækker info til jer. Lækker info? Lækker info, hvis man godt kan lide Daniel Kante, hvis man godt kan lide dansk snooker. Hvis man håber, at dansk snooker en dag får en professionel snookerspiller, så har jeg lige fået informationen fra Lars Petersen, som jo er ejer af firmaet Inkpro, som er den største sponsor, vi har i dansk snooker, mere eller mindre. Han har lige skrevet til mig, at han sponsorerer en tur på Q-School. Wow. For Daniel Kante næste år. Det er nyt for mig. Det må da være... Hvor... Det er som i for 15 sekunder siden. Wow. Så Candy, når... og Candy ved det ikke engang selv, skal vi lige... Ved han det ikke? Han ved det ikke selv. Ej, hvor godt. Så når Candy han kommer ud fra lokalet her, så ud over hans DM-titel, så får han også sponsoreret en tur på Q-School. Jeg tror Candy han kommer i tårer, når han får fortalt det. Lasse Petersen, du er... en kæmpe legende og en kæmpe stjerne, og vi elsker dig overalt på jorden. Ja, men det er helt tak utroligt. Til Lasse. Og hvad var det, sagde du? Var det Inkpro? Inkpro, ja. .dk, som Inkpro.dk. er... Det tør jeg godt at bare sidde og blabre lidt om. Det er selvfølgelig blækpatroner og alt muligt andet. Kontorartikler og så videre. Printer. Alt sammen til en god pris. Og med fin levering. Så ind og kig på Inkpro. Lasse Petersens selvopstartede virksomhed. Kan jeg fortælle, at han startede derhjemme på skrivebordet og strøg på posthuset hver dag og sendte de få ordre, han fik, og det voksede stille og roligt, så måtte han, til sidst måtte han skaffe lagerlokale, fordi han havde kasser stående overalt hjemme i lejligheden. Så kom der et lille lagerlokale, og så kom der en lille ansat, og så kom der to, og så kom der en rigtig virksomhedslokaler, og det er stille og roligt bare gået kun én vej de sidste, ja, hvor gammel er det firma efterhånden? Det må være 12, 13, 14 år, det må han køre på. Og han har altså fået bygget en virkelig dejlig virksomhed op der. Tjek den på Trustpilot, I vil ikke blive skuffet. Og det er altså noget af det billigste, man kan opdrive. Og bedste. Jeg bliver nødt til at smide en kommentar, for jeg fik givet noget forkert info. Candy, han ved det godt selv. Nå, han ved det godt. Han fik nævnt det under vores kamp. Ah. Det er næsten lidt ærgerligt, jeg havde gerne fortalt ham det selv. Men ikke desto mindre, uanset om han har fået det nævnt eller ej, så er det en kæmpe gæst, du skal læse. Og alt held og lykke til Daniel Candy herfra. Ja, det må jeg sige. Det er altså flot. Og han producerer bare derude af Candy, mens vi sidder og snakker. Kan han nå 100 her? Lad os lige se en gang. 61, 67. Nej, det kan han ikke. Der er langt ned til gul her. Den sidder lige i skabet. Meget flot. .94 ligger der og venter. Hvis han kan tage dem alle sammen. Helt utrolig standard, han har vist ved det her DM. Daniel Candy har altså lavet, jeg kan slet ikke huske, hvor mange breaks han har lavet. Over 50. 200 breaks, så vidt jeg ved. Måske var der et, jeg har gået glip af, det ved jeg ikke. Men altså, 200 breaks i hvert fald har han lavet. 128 og 125 har han lavet. Og altså, kører jeg bare på her nu. .94 altså denne gang, hvis han får alle sammen. Og må ikke han gør det, kan jeg ikke forestille mig, at han skulle brænde her. Helt perfekt. .94. Manden er gal. Det er, altså, det er ligesom at sidde og se Eurosport det her. Der er slet ikke nogen forskel.
Og sådan spiller han stort set hele tiden, når han spiller turnering her. Blop 94. Helt utroligt. En kort pause, så er vi tilbage igen. Så kan vi lige komme med en lille rettelse her. Vi har siddet og sludret og været optaget en masse andre ting. Det var faktisk et 100-break, det der. Det lykkedes os at glemme 6 point. 8 point på scoretavlen. Jamen altså, vi har slet ikke tid til at passe scoretavlen. For os lige at vide af Per her, der lige er ude i pausen og kigge, at hvorfor han kun har 8 point på scoretavlen. Han lavede altså 26 point i det der frame, så må du undskylde, Per. Men altså, endnu et 100-break til Daniel Candy. Stor ros herfra. Han spiller helt utroligt flot i dag. Nu holder vi en lille pause. Spillerne skal lige have en lille lufttur. Thank you.
Så har vi lige en servicemeddelelse til Thomas Bøgeskov. Thomas Ronnie, han er lige kommet på 8-1 og afslutter deres session på den måde. 8-1 altså til Ronnie O'Sullivan over Tip Chino. Det ser skræmmende ud, for at sige det mildt. Så Thomas, så er du informeret. Du kan godt glemme genudsendelsen senere, tror jeg. Daniel Candy er sat gang i frame 4. Ja, jeg skal selvfølgelig beklage, at vi fik fejlrapporteret Daniels sidste glimrende indsats her, hvor jeg sagde, at det ikke var et 100-break, og det var det altså til dem af jer, som gik glip af det. Det var simpelthen et 100-break. 102, så vidt jeg er informeret. Er det rigtigt? Ja, 102. Så igen meget flot. Altså, han er jo en klasse for sig, og det kan da godt være, Dwayne Goodman havde ret, han sagde, at hvad var det, han sagde? At det ikke var fair? Nej, det var ikke de ord, han brugte, vel? Hvad var at vi ikke, hvad skal man sige, det er ærgerligt for dansk snooker, at der ikke er andre, der får en chance for en DM-titel. På den måde, ja. Ja, det kan godt være, at man kan få nogle sanktioner sat på plads. Ja. Så han bliver formentlig adgang. Hvor ville det være nasty. Kan vi ikke lave sådan et koncept, ligesom vores søndagsturnering her i Copenhagen Polo Snooker House, hvor Candy han har et handicap på 100 point? Eller hvad? Ja, eller bare, så længe han er aktiv, så giver han et RSDM hvert år, og så kan han tage ud og spille nogle Pro-Am-turneringer, så spiller vi andre om klasse B-DM. Ja. Det var måske en idé. Nå, spil til side. Man kan sige, det er jo ikke anderledes, end dengang Rune var på toppen. Altså Rune, han det var jo det samme. Ja, det, ja, ja det? Jo, nej. Man nej, har vel ikke, hvor altså mange vandt han i træk? 7 eller sådan noget, det var helt vanvittigt. Jo, men altså han var til at tale med på en anden måde. Okay. Ikke fordi jeg skal sidde og klappe mig selv på skulderen, men altså der var der en sæson, hvor jeg, da han også var rigtig godt spillende. Hvor jeg kan mærke ham, den her historie, den har jeg hørt før. I to turneringer på hinanden, ja. Følgende turneringer. Semifinalen i den ene og finalen i den anden. Ja, det var noget med, at du også slog Norvæk i samme turnering. Jo, men lad os nu ikke dvæle for meget ved det. Nej, men det jeg vil frem til, det er, at selvom Rune spiller godt, jamen, så er han til at tale med, fordi han spiller rigtig snooker. Altså, så spiller han et safety-stød, så spiller man et safety-stød, og så får man en chance, og så ligger der noget svært, så spiller han safe igen, ikke? Altså, hvorimod Daniel bare går ind og dominerer bordet totalt.
Ja, Martin, der her. Martin Grevel, jeg har lige peget på din kommentar og vist den til Allan Bo. Han ved ikke rigtigt, hvad han skal sige. Jamen, jeg er jo helt paf, jo. Men ja, selvfølgelig, du er inde på noget af det rigtige, jo. Ej, der er jo nok nogen, der vil, hvad er det, man siger på engelsk, beg to differ, der har en anden mening, men det er også fint nok. Ja, der sidder en herre ude på Eurosport, der nok vil mene noget andet. Men, sådan det er jo. Han får ikke lov at sidde og kommentere. Jeg har ingen idé om scoretårnet rigtig længere. Vi kan da godt køre noget homage til Henrik Kaj Hansen i resten af vores kamp her. Noget homage? Ja, vi skal speake som Henrik Kaj speaker. Ja, okay. Ja. Ej, har du set noget topsvans? Hold nu op. Ja, det kunne godt være bedre, men det kunne så sandelig også være værre. Igen her lægger jeg altså alle til en lang rød til hjørnet. Jeppe Poulsen skriver, at Henrik Kaj Hansen når der ikke til sokkeholderne, Allan. Ej, men så stop dog dig selv. Pff. Hold nu op. Ja, jeg kan bare sige til jer, at jeg ikke har prøvet at spille snooker før, så er det altså ikke så nemt, som man får det til at se ud her. Jeg kan ikke mere. Hvad der... Martin Grevel, man falder i søvn, det er når Henrik kommer til at gå ud fra. Og Per har haft sin chance her, så en chance er jo alt, hvad man beder om i sidste frame. Ja. Eller er det normalt i det afgørende frame? Spørgsmålet er, at man har stødt sit sidste sted her. Martin Grevel, hvis du ikke kan lide at høre Henrik Kaj Hansen speake, så er du velkommen til den 4., 5., 8. og 10. august og tune ind på Eurosport 2, fordi der skal undertegnet kommentere. Bare lige for at kaste den ind i puljen. Og man ikke, der kommer her et lille hyggeligt, et par små hyggelige kommentarer ud af det. Jeg tænker, jeg har lovet Gustav Raffenberg, at jeg skal smide styr på tomaten ind i billedet i hvert fald. Så det skal nok blive hyggeligt. Prøv at se her, han er jo altså en heldig buk. Candy slipper afsted med det miste af på blå. Kigger på pottevinklen. Elias skal også have ros for hans kommentatorpræstation. Helene, det har han fået. Der var rigeligt ros fra os alle sammen. Ja, stor tak til Elias der. Det var dejligt, han lige steppede op. Totalt uforberedt og har aldrig prøvet det før. Jeg fik ikke helt tempo nok i safety-stødet her, Per. Kom ikke helt tilbage med den hvide. Ej, undskyld. Ej, men det er jo bare løg, ikke? Altså. Og det er blevet lidt lidt et cirkus nu, ikke? Fordi jo. Vi ved godt, at Candy han vinder den kamp her. Så ja. Det er vi ked af. Men han behøver ikke lukke den for min skyld. Jeg kan godt klare et frame mere. Ja, sagtens. Sidste afgørende frame. Ja tak, siger jeg bare. Det er helt sikkert. Det er der ingen tvivl om. Tom han spørger, hvad er det, som gør Candy så suveræn? Er det træningen eller blot et vanvittigt talent? Tom, jeg vil tillade mig at kalde, at det nok er lidt af begge dele. Candys teknik er rigtig, rigtig god. Han har en utrolig cue power. Og noget, han har jo selvfølgelig taget nogle ting med fra sin karriere som poolspiller. Men jeg vil påstå, at det er en blanding af de ting. Altså, Candy har et suverænt billardtalent, og derudover så har han trænet stenhårdt for at nå det niveau, han har. Han startede jo i tidernes morgen med at træne rigtig meget med Allan Norvak, da han var på et utroligt højt niveau, og har fået, som han selv kaldte dengang, tør tæsk på daglig basis. Og når man gør det, jamen, så presser det en til at gøre sig selv bedre, og det kan Candy formået at gøre. Så en blanding, vil jeg sige. Nu har jeg selvfølgelig overhovedet ikke styr på scoretavlen. Jeg var lige ved at spørge, om vi var aktuelle på den scoretavle der, for jeg har en eller anden lumsk mistanke om, at vi fejler igen der på det grummeste. Og begge to. Skal jeg gå ind og tjekke?
Jamen vi mangler jo lige at få, jeg ved ikke om det her breaker nok ikke kommer på tavlen endnu. Han er i hvert fald en rød, en sort, ikke? Er det ikke bare lige meget? Jo. Fører han ikke bare jo, rigtig meget lige om lidt? Jo, jo, jo. Han rydder nok op her. Hvis han misser inden for overskuelig fremtid, så lover jeg at styre det ind og tjekke scoren, så vi får det aktuelle op på tavlen. Men det her ser sådan meget lukkeagtigt ud. Martin Grevald, han fortsætter, Allan. Han mener, jeg skal til dig med i boksen på Eurosport. Det kunne da være en hyggelig lille ting, men lad os nu se. Må ikke, at du har brug for lige at finde ud af det derinde, stille og roligt. Det er der ikke nogen umiddelbare planer om, tror jeg. Det er der nok ikke. Hov, fik jeg skrevet, han potter sort. Skal jeg ind og tjekke scoretavlen? Jeg tror, du skal løbe om lidt, Allan. Jeg løber med det samme. Ja, vent. Vi skal lige se, om han ikke cutter den her til midten. Kigger på kottevinklen. Potter den. Nå, Allan, han er på jagt. Ja. 41-17 tror jeg, der står derinde. Nå. Og så har han de 8 der. Så var vi jo ikke helt væk fra vinduet, trods alt. Så tilføjer vi lige Per Mikis rød og sort. Og så vil jeg også godt lige, inden vi slutter transmissionen her, rette en stor tak til de fire dommere, som har valgt at komme og hjælpe os i dag. Det er henholdsvis manden ved bordet i øjeblikket, Kasper Petersen, og så er det altså Mads Brunbjerg, og det er Johannes Maren, eller Måen måske lige frem, eller Måen, er det Maren? Tror jeg, dobbelt A. Ja, Måen, og så er den sidste, det er Monty, Brian Monty, vores allesammens markører til vores Copenhagen Pool & Snooker League arrangement, og stiller altid op. Stor ros til ham også, og så selvfølgelig også et klap på skulderen til både dig og mig. Det synes det var, jeg, vi fortjener, Allan. Som altid hyggeligt. Ja. Og så tilbage til kampen her. Vi har knoklet for det. Ja, det synes jeg. Tidligt op og alt muligt. Ja, lige præcis. Oh. Ja, gode 5 point der. Jeg tror ikke, han kommer på den røde derovre ved midten, som var planen. Kan godt være, der er plads. Ja, snyd af vinklen måske. Men jeg tror det ikke. I må gerne kommentere, som Henrik Kajensen, bare I kalder safety stød for en sikkerhedsbal. Det vil jeg rigtig gerne love dig, at det kommer aldrig nogensinde til at ske, Jeppe. En sikkerhedsspald? Og det var jo ellers en fornuftig sikkerhedsspald, Per, han får spillet der. Sorry. Jeg har spillet den hvide med overspind her. Kommer helt ned. Det er en fornuftig sikkerhedsspald også her. Ja, gør det. Ligger den ikke sådan nej, lidt... Nej, det kan godt være, han lige kan cut 9. Ja, det må han gøre. I hvert fald til midten. Ja, og så lige ned og skubbe lidt til sort. Oh. Det var ikke så godt, det var ikke? Nej. Det var sidste chance. Ja, altså, tyrer han den her det, med det, så mener jeg... Ja, det kan da egentlig godt være, men altså... Fordi han har skubbet sort safe. Så, kom så op her. Giv os et frame mere. Ja, det bliver den nødt til nede ved siden af pink. Ja, vi kunne godt tænke os lige et frame mere, ikke? Ja, 17 minutter mere i himlen. Ja, lige præcis. Det er kæmpe brok det der jo. Ja, og der er, ikke nogen, der er ikke nogen mulighed for at spille safe her. Går grøn stadig til midten? Nej, tror jeg ikke. Den er tight. Nå, han stiller op til den, gør han ikke? Det tror jeg. Altså, med de to røde, der ligger ude i banden, så kan han selvfølgelig også godt tillade sig at prøve at gå efter den. Den ser god ud. Den var i hvert fald tæt på den brune. Ja, meget fint. Okay. Meget fint, Per. Han gik lidt langt her. Kasper Petersen, skidt præstation altså, af dommeren i dag. Han kunne jo også her komme op og spille en...
Det her, det lyder meget defensivt, ikke også? Men altså, kom op, spil en rigtig god safe inden bag en farve der, fordi hvis han får lagt den rigtige safe, så kan det godt være svært at ramme de to derude. Det ligner det også, det er det, han går i gang med. Og så lige lave en 15-20, men han er for hurtig, synes jeg. Han skal ind og finde ud af, hvor ligger den rigtig dårligt. Ja, det der er for nemt. Det er to bander, så rammer han den. Det er for nemt. Den skulle ligge klods. Den rammer okay, ikke. Okay, det rammer han så ikke, men... Ikke? Altså, den, mere fokus på, og så få lagt den helt rigtigt, så han skal ud i minimum tre bander. Ja, tilbage med den, Kasper. Det behøver du ikke vende på. Fejl mis tilbage, tak. Godt kaldt. Samme vej. Den rammer godt, den, ikke? Den er i hvert fald tættere på, end den anden var. Den er ikke hård nok. Må aldrig være for kort. Snor lige lomme. Tredje forsøg. Den er da heller ikke hård nok, end det. Det tror jeg ikke. Og problemet er, tror jeg, hvis han spiller den hårdere, jamen så... Ja, det er svært at forklare, men i hvert fald... Han kan ikke rigtig tillade sig at spille den meget hårdere, fordi så kommer den for skarpt ud af bande nummer to. Det er lige før, han skal inden om pink med skævt. Se, så kommer den for skarpt ud, hvis han spiller den hårdere. Jeg tror, han skal inden om pink her med venstre skævt, for at få ramt på den på to bander. Hvad siger du? Jeg tror, hvis det var mig, så ville jeg nok så ville jeg spille den vej, han spillet, men så spille den, hvad skal man sige... Altså kommer længere og længere væk fra den gule der. Han skal lige have fire. Den er der. Sådan. Og så en til at samme slags, Per. God fokus på den, og så ind bag gul igen. Jeg glæder mig til at komme hjem og læse alle jeres kommentarer på den video her. Og se den igen selvfølgelig. Jeg sidder og føler mig lidt fed, men jeg kan desværre ikke. Jeg har ikke overskud til at sidde og læse alle kommentarerne. Nej, det har jeg styr på. Gustav, han skriver, han kommer lige med et input til, hvad man kunne speake. Hvis man nu gerne vil speake som Henrik Kajensen, så kunne man jo sige, når Per han får efterladt en mulighed, så kan man sige, at det er begyndelsen til slutningen. Den er også god nok. Vi har den lige med, Gustav. Altså, jeg synes ikke... Kom Gustav til kvartfinalen? Nej, vel? Nej, ja. Nej. Ja. Jeg synes ikke, du skal blande dig, Gustav, når ikke du kom frem til kvarten, faktisk. Fordi det, vi har gang i her, det er eliten. Det skal du ikke glemme. Så, men tak for inputtet. Hej, Rune. Spøj til side, Gust. Det er så lækkert, du er tilbage igen. Vi har sgu savnet dig. Og nu kommer legenden ind ad døren, Rune Kampe her. Trækker lige Michael væk fra boksen. Nu sidder jeg her helt alene. De render og triller lidt på de sidste to røde her. Kom nu, Per. Vi skal have en frame mere. Du skal på tavlen. Kante, du kunne godt tage at simpelthen bare give den her frame væk til Per. Så vi har mulighed enten for, at Per kan lave noget, eller du kan lave et 100 break mere. Det kunne være altidens investering, synes jeg. Der ligger der altså en halv chance her til Per. Han kan også rulle op bag blå, men må ikke han gå efter den? Nej, ligner det ikke safety stødet det der? Jo, det er det. Jeg synes sådan set, det er ok at gøre det. Og så lige imellem her, så er der mål. Nej, den er ramt, og den er pottet. Ej, heldig buk. Altså, skal vi lige se, om vi kan huske at skrive et point? Jeg ved ikke om scoretavlen. Daniel, kan vi få dig til at løbe ind lige og tjekke scoretavlen, om det passer? Hvis jeg lige giver en til Candy her, se om det er rigtigt, det der. 42-52, vi sender lige en depeche afsted meget hurtigt, mens Daniel han forsøger sig med den sidste røde her. Det må være til midten. Det er da god,
er den ikke? Jo, det er den. Lige præcis. Ah, det er ikke nemt at komme ned til gul herfra. Sort er altså helt ude på hulkanten. Utrolig svært at styre den hvide. Det er rigtigt nok. Scoretavlen får vi at vide er korrekt. Ja, der er lige pottet en rød, ikke? Ja. Ej, jeg var en heldig igen der. Men det er et godt sted, altså. Ikke en, skal ikke tage noget fra ham. Men det var lidt heldigt, var det ikke det? Den rigtige kæbe der. Svær grøn derovre. Skal den vide altså ud at rejse. Eller så kan han virkelig lave backspin på den og komme derover. Wow. Det var altså godt. Jeg tror det var træk med højre. Med højre guf. Jeg tror stadigvæk at Per han får en chance her. Men jeg glemmer selvfølgelig scoretavlen, det er klart. Lad os se en gang, det var 7 for den sorte dernede på hulkanten. Og så var det 2. Bum, sagde det. Ja, Per får en chance mere. Er det en efterladt chance? Det er det vist. Altså score nu helt lige. På det nærmeste. Begge spillere skal bruge til og med pink på nuværende tidspunkt. Kommer fint op til brun her. Lidt lige på måske. Det var sådan et pot Henrik Kaj han brændte imod mig, da han stod på 96, men det skal vi måske ikke snakke for højt om her. Ikke så relevant. Og der er 7 der til. Nu kommer Michael tilbage her, og så indser jeg, at jeg er lidt bagud. Vi laver lige en hurtig 3 og en hurtig 4. Og der fik jeg gjort det forkert. Det var jo flot. Så. Vi skal have væk fra Candy 3. Ja, og så skal vi over til. Der, han skal have 7. Yes. Og så skal Candy bruge resten. Åh, nej. Svær pink her. Jeg er ret sikker på, at Per får en chance mere her. Den er svær, den her. Den er god. Nej. Så. For sagomel. Der var den. Der var den. Og vi ser pegefingeren. Sådan. Og en showsort. Fyr den i. Nej, kigger på flugvinklen. Sådan, mand. Vi får en frame mere. Lige om lidt. What a man.
Ja, så er jeg tilbage igen, i hvert fald, sagde hunden. Jeg ved ikke, om spillerne også så småt. Michael har desværre været nødt til at forlade boksen, så nu sidder jeg her helt alene. Han skulle lige ud og købe nogle småting til præmieoverrækkelsen. Så der er vi lidt på bagbenene, desværre. Men må ikke vi finde ud af det alligevel. Og de er ikke gået i gang endnu, kan jeg se, så jeg skynder mig lige at hente noget at drikke. Og så er vi tilbage igen. Det var vist Per Miki, der breakede, tror jeg. Uden at være alt for sikker. Det var det, kan jeg se. Det er Daniel Candy, der lægger an der. Og så har jeg fået besøg i boksen her af Brian Monty. Monty, som vi bare kalder ham, vores trofaste dommer, skråstreg markør, skråstreg bordordner, skråstreg og så videre og så videre. Det er altid venligt at komme og hjælpe, Monty. Tak for det. Jamen velkommen til hver en tid. Det er jo en fornøjelse at få lov til at være med til de her events her. Ja, det er dejligt. Du har siddet inde og set kampen her. Hvordan er stemningen inde i spillelokalet? Jeg har faktisk ikke været derinde, men jeg har stået udenfor, fordi jeg bliver simpelthen så nervøs på Pers vegne, så jeg kan ikke rigtig lige være helt med derinde, men... Din mentor? Ja, lige præcis. Vi er rigtig gode venner, ja, men altså, Daniel inde med den første chance. Ja, jeg synes ikke, jeg vil sidde her alene, nu har vi lige haft så meget frem og tilbage, mig og Michael, men han var jo som sagt nødt til at køre, så han kunne få tjek på nogle ting til vores præmieoverrækkelse. Åh, det lyder da fint. Ja, vi har været lidt på bagbenene med nogle ting, så det er han lige ude for at hente i sidste øjeblik. Så det var godt, at Per han lige tog et frame der. Ind med en god tidlig chance. Skal han åbne det hele, eller skal han bare stille og roligt ned på sort her og stoppe på den røde? Ja, han kommer for langt, ikke? Jo, har han ikke måske et stød på lyserød her? Kunne godt se sådan ud. Oha. Og de spreder sig som en blomst, men altså ikke noget, som jeg lige, når jeg kigger. Ikke noget, hvor man går ind og slikker sig om munden, når man hedder Per. Jeg tror faktisk, han er nødt til at måske at spille en safe på den røde derude til højre. Eller går han efter det her cut hernede med race? Nej, det gør du ikke, Per. Det er ikke det værd. Nej. Nej. Det kunne være sjovt lige at få fat i et frame mere og lægge noget pres på Candy, ikke? Lige præcis. Han skal ikke tage nogen chancer nu. Jeg tror altså, han har tænkt sig at gå på den. Jeg er ikke sikker på, at jeg synes, det er det rigtige sted. Hvad siger du, Per? Undskyld, Monty. Ser den ikke meget svær ud for Per her? Det gør den. Det er lidt svært at vurdere de der ligger inde i banden, om de alligevel ligger en lille smule længere ude. Det eneste positive, det er jo, at han kommer ned mod banden igen, ikke? Men den kan snildt blive liggende foran hullet. Ej, ja. Klarer det flot, flot. Ja. Gør alle mine udtalelser til skamme her, Per. Super poly virkeligheden, ikke? Ja, det er det helt bestemt. Super tempo, han får i der. Nu har han to rigtig gode baller, han kan vælge imellem. Både brun og gul er rigtig godt for ham her. Han vil godt have den røde væk, der ligger til højre og lige under sort. Det kunne være god at få væk, sådan så den sorte går i begge huller. Ej, Per. Ja, sådan er det tit, når man begynder at få lidt medløb i kampene, og så føler man, at man skal leve op til noget, og så kommer man til at lave sådan en der. Jeg håber for Per, at han får en ny chance hurtigt. Ej, det var ærgerligt.
Ikke nødvendigvis, fordi vi holder med Per, men vi holder altså med Per. Ja, det må man sige. Ikke fordi Candy er jo selvfølgelig en af landets bedste spillere. Ja, og slet den bedste, ikke? Så, men det er jo også for at få noget fornyelse, så det ikke bare er de samme, der vinder. Altså, hvad det ikke ville betyde for Per at slå Candy i en finale, hvor han har været ved ud 3-0, det, altså, det ville jo betyde mirakler for hans spil, det er der ikke nogen tvivl om. Og selvtilliden, fordi han er en farlig spiller, han skal bare have på plads, at han godt kan vinde. Men altså her, god chance nu, kan komme lidt med frem og så bremse på den røde der, tror jeg, under den røde her. Ja, lige præcis. Ja. Du sidder og lider, du gør mig. Ja, men altså, det gør ondt. Jeg havde heldigvis fornøjelsen at få lov til at dømme semifinalen med Per og Asif, og der spiller Per op til sit allerbedste, vil jeg sige. Ja. Der var stort set ingen fejl, og ja. Ja, du var også ude i noget farligt mis, og skulle genplacere en hel masse baller, så jeg på et tidspunkt. Åh ja, jeg havde lige en svær en ned til gul hjørne med gul og brun, hvor rød lå inde bagved. Og Per er heldigvis så behjælpig, så han selv kalder misset, for det havde jeg ikke kaldt. Jeg synes, den var for svær, men det synes Per ikke. Nå, og jeg har fået en i boksen, som også er i stand til at have overskud til at styre scoretavlen, ser det ud til, så det er jo dejligt. Det er jo min største svaghed, Monty, hvis ikke du ved det. Det er den scoretavle der. Jeg glemmer det hele tiden. Nå, ja, men men du mener, at vi er, hvor vi skal være? Det ser også nogenlunde sådan ud. Ja, og Candy er også, hvor han skal være, kan jeg se. Ja. Det er bare den ene efter den anden. Han er altså en gudsbenådet snookerspiller. Det kan vi bare ikke komme udenom. Og se, hvor nemt, ikke? Det ser bare så nemt ud. Det ser nemlig lejende nemt ud. Er det dig, der har trukket fluer med ind i boksen? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg synes selv, at jeg gjorde noget af det, da jeg var i bad i morges. Nu skal han lige vente lidt, Candy. Sådan. Nu vil han bare have det overstået. Det er også slut her. Det tror jeg godt, at jeg tør love. Med en lille 50'er mand i front og et åbent bord, så er det altså sjældent, at man får en chance mere mod Daniel. Og med det spil, han har præsteret, både i den her kamp, men også i løbet af hele turneringen, har jo adskillige 100 breaks. Jeg tror, at vi er godt på 300 breaks. 300 breaks. Og 90 og 80, og altså og så, virkelig en buffet af høje breaks fra Candy. Så vidt jeg har hørt, så har han jo kun tabt den ene frame, som han har tabt til Per i dag, eller hvordan er det? Nej, Norvark tog et frame, jeg tog også frame fra ham. Så, ja, det går langsomt, men sikkert den rigtige vej. Set med Candys øjne. Så lige op og stoppe på den røde der i midten af det hele. Måske, hvis han synes. Han kan også bare lade den drive, tror jeg. Meget fint. Får et lille kys på den, men det gør det kun endnu bedre. Har to helt perfekte røde, han kan vælge imellem her. Ja, den der er lidt lang. Ligger han lige på den der, eller har han lidt vinkel ned mod sort? Jeg tror, han har lidt vinkel ned mod sort. Ja, det tror jeg også, ja. Nå, han vender tilbage til den derovre. Jeg tror også, det er den rigtige at få væk. Også adgangen til sort, ja. Den var så meget nemmere, ikke? Jo. Og så er det indbygget position til den næste røde, så det var vist helt sikkert den rigtige. Der kunne ikke rigtig gå noget galt. Altså, når man hedder Candy. Jeg kunne godt have fået det til at gå galt. Ja. Så er vi der. Og det har vi været et stykke tid nu. Stort tillykke til Candy med en utrolig flot præstation. Det var fordi, jeg sad og kiggede jo kun på breaket, men han havde jo den lidt i forvejen. Ja. Hernede. Stor trækstød her. Ja, vi glæder der. Oh, wow. Sås det? Ja.
Der var altså noget guf i den stødball der. Den fik næsten mere fart ud af banden, end den havde på vej ind i banden. Ja, så lige lidt hen over rød, men det bør ikke være noget problem. Ja, jo. Venstre håndet. Kommer han hele vejen rundt om rød her, eller hvordan? Ja, det gør han. Fik mere end han havde tænkt sig, men det er fint. Så laver han en mere, mand. Nu laver han en mere, han gør. Ja, det tror jeg også, han gør. Det er helt vanvittigt, det er det virkelig. Kom så, Daniel. En mere. Ja, det kunne være sjovt at slutte på en mere her, lige til at få lukket af på. Ja, uden jeg ved det, så ikke om det er første gang i en finale, der er nogen, der har lavet. Det kan jeg faktisk ikke engang huske. Det er kun nummer to, kun i gåseøjne, nummer to i den her finale, ikke? Han jo, ikke lavet. Det er det. Det sluttede. Hvad er det? Har Rune i baggrunden her, han siger, at han har spillet i en finale med Allan Novak en gang, hvor de lavede et hver. 100 break altså. Ja, ovenikøbet i det ene frame efter det andet, siger han her, Rune. Så tager han blå, fordi han synes, det er sjovt. Ja. Det er jo helt vanvittigt. Jeg potter den bare som om, at det er noget, man gør hver eneste dag. Ja. Kan han komme over i banden og til grøn, eller skal han hele vejen rundt tilbage her? Det er lidt svært at se. Jeg kan godt forestille mig, at han spiller den i bunden, den hvide her, kommer helt anden på. Og midterhullet. Okay, så er der jo slet ikke nogen problemer. Altså, i gåseøjne problemer. Kom nu, Candy. Nej. Det er godt. Godt lille kys der. Holder breaket gående. Han skal bruge, han skal op til blå. Ja, håber det lykkes. Det kunne være helt vanvittigt, hvis han laver en mere. Altså som i helt vanvittigt. Ej, oj. Nej. Hvor er det vanvittigt. Kom nu, Daniel. Brug han så kun her den? Det gør han ikke, vel? Gør han det? Nej. Første bal, han ikke spiller bestemt. Ej, men altså, helt utroligt flot. Tillykke til Candy her fra boksen. Kommentatorboksen er fyldt med tilskuere her. Hold da op. Helt utrolig præstation af Daniel Candy, og stor tillykke, og selvfølgelig også tillykke til Per Miki. Per står her i baggrunden. Er det din første? Skal vi lige have drønet Monty ud af stolen her? For egentlig burde det være Candy, men han står vist derinde og træner den bal, han brændte. Nej, han står der og pakker sin kø sammen. Ja, det er taberen først. Per, man tager altid taberen først. Er det din første sølvmedalje i DM? Ja, altså ja, i ordinær DM, ja. Ja? Ja, jeg har kun nået semifinalen, ikke? Stor tillykke. Jo, tak. Hvad er dit indtryk? Følte du, du havde en chance på noget tidspunkt? Ja, helt sikkert. Altså, ja. De første to frames, altså han starter ret aggressivt ud og brænder et eller andet vanvittigt potforsøg i første frame og efterlader helt bordet til mig. Og jeg kommer rigtig godt ind. Jeg tror, jeg åbner med 22, og så spiller jeg desværre position til en rød, som ikke gik. Men der manglede lige overblikket der, selvfølgelig presset er jo enormt, ikke? Så, men jeg følte mig ret godt kørende, og så laver jeg en stor break, tror jeg. Men i anden frame også, der gør jeg også ind og... Jeg tror, det var det allerede frame, hvor jeg også har en chance på et åbent bord at lave 26 og brænder ind til midten. Jeg følte mig egentlig ret godt kørende, men det er jo selvfølgelig Candy. Altså, man skal jo, jeg synes, jeg kom nogle ekstra gear op i forhold til de andre kampe, jeg har spillet, men det var jo langt fra nok. Altså, jeg manglede lige 10%. Ja. De der, dem, jeg brændte, det var meget marginalt, ikke? Og så jeg manglede lige overblikket, og så lige marginalt der. Så
Så, men jeg fik mine chancer, og jeg er bestemt ikke ked af det, og jeg synes egentlig, det gik ret fint, men selvfølgelig, altså man er under massivt pres, men jeg fik den enkelte frame, det er jeg selvfølgelig meget tilfreds med. Ja, jeg husker en speciel situation, jeg tror det var i første frame, hvor der ligger to røde nede ved hjørnehullet, hvor jamen, du kommer ned. Jamen det er præcis den. Ja, den gik ikke, jeg troede den gik, men okay. Det var bare simpelthen bare manglende overblik der, jeg tænkte simpelthen, den gik. Jeg kunne have spillet til mange andre, men ja, nemlig, det, sad vi det, også var, det var simpelthen sjusket, altså det var det 10%, jeg lige manglede ikke med overblikket der, fordi jeg var under det pres, ikke? Så, ja, smadret ærgerligt. Ja, det var lidt ærgerligt, men altså jeg synes egentlig, jeg præsterede okay. Så det, jeg er egentlig meget godt tilfreds. Var vi også inde på her, at du fik straffet lidt det der, den der lidt den nonchalant måde, han gik til spillet på, ikke? Og helt sikkert, ja. Så fik ham til at begynde at spille noget mere safe. Ja. Ved ikke, om du selv lagde mærke til det? Jo, helt sikkert, men, fordi han lagde det ud i første frame, der bare han op. Tyrede derude, ikke? Ja. Og det gik galt, og så gik han ind og straffede ham en lille smule, ikke? Mm. Og så begyndte han at passe på det, og så kom han ud af sit normale flow der, ikke? Så jeg troede faktisk på det hele vejen, også selv da han var foran 3-0, der følte jeg egentlig, jeg var inde med en chance. Jeg følte, jeg havde spillet til det, men ja, så kiksede det lidt. Jeg brændte nogle rigtig sjuskede baller 2-3 gange, som var utilgivelige. Ja, det må være ærligt at sige, der var et par stykker, ja. Ja, så det var selvfølgelig ikke godt nok. Jeg manglede noget skarpet der, ja, ikke, så. Ja. Men kæmpe præstation af Candy, altså. Det var sindssygt flot finale, altså. Ja, det var det. Virkelig, virkelig flot. 200 breaks i en finale fra samme spiller. Ja, det ja, næsten 2. Lavede han ikke 2? Nå nej, han lavede han ikke lavede den sidste. Enkelt, undskyld. Han 6, ja, selvfølgelig. Jeg er helt oppe at køre her. Ua, og adrenalin bumper rundt i kroppen på mig. Men hvem var det, der fucked op på der hørte vi lige den heldige vinder i baggrunden der. Jeg må hellere overlade ja. Tronen. Skal vi lige her endnu en gang. Stort tillykke. Jo, tak. Og tak for en fed turnering. Vi ses senere. Super godt, og tillykke med jo, tak. Jo, tak. Tillykke med det her. Skal vi lige have jeg vil lige have Candyman her. Så på er vi på. Hold da op. Hvad siger du, Candy? Jeg siger, at det er den bedste Danmarksmesterskabsturnering, jeg har spillet, til trods for, at jeg selvfølgelig lavede max for 2 år siden. Men det her, det... Jeg tror, mit safety ikke har været... Ja, det har ikke været så kontant. Og jeg tænker mod dig, det var faktisk den bedste kamp, jeg spiller, hvor, når jeg kigger på, hvordan jeg sådan... Du ved, spillede stødene rundt og ikke prøvede at gå på for mange underlige stød. Og... Ja. Ja, der var et par chancer, hvor jeg håbede, at nu får jeg nok en chance, og så gjorde du det modsatte at spille safe. Den der 125, den var helt mærkelig mod dig der. Den, der var mange kryptiske stød, så jeg er godt tilfreds. Jeg kan slet ikke brokke mig overhovedet. Ja, altså. Kan ikke lade være med at understrege, at som du også selv var inde på, selvfølgelig, at standarden og gennemsnittet af de høje breaks. Kan du overhovedet selv huske, hvor mange høje breaks over 50 der var? Er det 300 eller 400 breaks? 300 breaks, så havde chancen selvfølgelig der brænder en sløj i broen, ikke? Men ja, du kommer til at spille den lidt negativt, synes spiller jeg. Spiller lidt negativt, jeg skal bare, du ved, punche den, i stedet for at poke til den. Det er hvad det er, men altså 300 breaks, åbenbart nok også rekord. Jeg tror, Rune har haft 3 eller 2. Jeg ved det faktisk ikke. Rune sagde, at han har været med i en finale med Norvak, hvor de lavede en hver i back-to-back. Lige præcis, og så havde han vist nok en anden i resten af turneringen, jeg ved det ikke, men ærligt talt, jeg kan ikke bruge mig. Jeg har gjort lige præcis det, jeg skulle, og jeg tror også, jeg har taget det med lidt mere seriøsitet, end jeg gjorde sidste år, for de sidste år brugte jeg ikke den helt store indsats. Du kan se, i år der ankommer jeg om tirsdagen og prøver at spille mig ind på bordene, ligesom at prøve at se, hvordan tingene er. Fordi jeg vidste, der ikke var nye klæder, og det er det, jeg selv spiller på. Så jeg tænker bare, kom over og prøv at følge bordene lidt. Og jeg tror, det hjalp, fordi jeg var ikke lige så nervøs, som jeg var sidste år. Man skulle ikke tro, jeg var nervøs, men det var jeg sidste år. Fordi der var i hvert fald et eller andet, som virkelig klikkede for dig. Ja, i den her turnering. Min form de sidste 2 uger op til har været virkelig, virkelig god. Og folk ved jo, at jeg træner den der X-line op, og den har givet rigtig, rigtig meget til mig med positionsspillet omkring sort. Man tør at spille i mindre områder, når man laver den øvelse, så det er noget, jeg har arbejdet meget på. Og jeg skal også sige stor tak til Lasse selvfølgelig, fordi han rent faktisk, da vi sad og kommenterede her, inden jeg gik ind til semien, tror jeg, der lovede han, at han giver spons til Q-School næste gang. Ja, vi har snakket en helt del om det. Helt utroligt flot af Lasse Petersen. Stor tak til Lasse, Ingpro. Hvad var det, jeg ville sige? Jo, for at vende tilbage til din form og din approach til spillet. Da jeg spillede mod dig, altså, det var som at se en professionel spil, ikke? Den der sikkerhed, hvor man tænker, jamen, det kan bare ikke gå galt. Det er ikke så meget 125-breaker, jeg tænker på. Jeg tænker mere på de der
hvor du var inde, og hvor du virkelig havde fat i den hvide, der tænkte man, jamen det kan ikke gå galt, og det gjorde det heller ikke. Altså, det, du blev bare ved, ikke? Og når du endelig brændte noget, så sagde jeg, hvad søren skete der der, ikke? Det var ligesom at sidde og se de professionelle spille. Og kan du opretholde den standard, og måske endda bygge lidt på med noget udbygget safety, jamen så bliver det bare spændende at følge. Det synes jeg. Helt utrolig standard, og endnu en gang, nu er Michael her desværre ikke, men et stort tillykke for os to i hvert fald, og det var dejligt at have dig i boksen her, også du har hjulpet os med at kommentere adskillige kampe. Det skal du have tak for. Super fedt at kunne hjælpe til, og selvfølgelig sige stort tak til Henrik og Jones selvfølgelig for at lægge hus til med Copenhagen Bowl og Snooker House. Ja. Det har været super hyggeligt at være her. Vi er altid velkomne og snooker på Storskærm. Det hele blev ikke bedre. Det er rigtig lækkert. Og med de ord, tror jeg, så lukker vi ned og siger tusind mange tak til alle jer, der sad og fulgte. Og vi har stadigvæk 70 stykker på, kan jeg se, som hører os. Og de begynder at drøse fra nu, stille og roligt. Så lad os lukke den her. Har du noget, du lige vil lukke af med, eller har du en åben profil på Facebook? Kan alle bare gå ind og kigge på de videoer, du snakker om? Eller? Det kan de faktisk godt. Ja. Altså, hvis de kan også adde mig for den sags skyld. Det gør mig ikke noget. Så snart det er mennesker, der ikke er robotter, der adder mig, så er jeg glad, at de har de der svage profiler lige pt. Ja. Men folk kan adde mig på Daniel Candy Andersen på Facebook, hvis de har lyst til at følge de videoer, jeg poster. Ja. Og der er mange snooker-videoer, hvor du laver... Der er nogle stykker, og jeg begynder at poste noget mere. Der kommer også en YouTube-kanal. Jeg begynder at gå i gang med nogle seriøse øvelser, hvor jeg ligger op, ligesom for at prøve at sprede det. Spændende. Og så kan man også lige læse lidt om din musikkarriere ved siden af. Jo, tak. Hvis man har den lyst er så lidt på, den er lidt på hold nu på grund af covid. Jeg kan jo ikke rigtig flyve rundt og lave noget, så jeg er tvunget til at sidde og streame på Twitch. Ja. Men meget sjovt, det er. Daniel, det var hyggeligt. Vi lukker den her, og vi ser frem til vores næste begivenhed. Ha' det godt derude. God søndag.